Ebbe, så er det tid til Lionsmarkedet igen. Det løber af staben her på fredag og på lørdag. Kan du fortælle lidt omkring, hvad hovedattraktionerne er i år? Jamen, vi kører jo efter det gode gammeldags princip, som vi har gjort i mange år. Skæg og ballade for alle mennesker op og ned af Storkade. Og der vi nok har fået flest penge, det er nok på Cirkus Lottrup om lørdagen. Der er en cykelartist på en ethjulet cykel, og så laver han nogle ballonnumre, blandt andet med en kæmpe ballon, hvor han selv kan være inde i. Vi genoplever en meget, meget gammel tradition med sorgemesterskabet i pandekagespisning for børn. Det var noget hvor man synes, det var hyggeligt og rart, og da lørdagen jo er en rigtig familiedag, så skal vi også sørge for, at der sker noget for børnene. Fredag, der havde vi sådan set skrinlagt vores gamle samarbejde med Sorø Brandvæsen med at finde en slikpose i et telt, vi fyldte med noget ufarlig røg, men vi må nok erkende, som tiden gik, at vi skulle finde på noget andet. Og vi snakkede med nogle børnefamilier og siger, at det er sødt, kan I ikke tage den frem igen? Hvorfor vi siger, den er jo træt nu. Men vi blev alligevel enige om, efter aftalen med Brandvæsen, at vi genoplever den, og så ser vi de her små 100 glade børn på Storgade, og de får da også en brandbil at se. Hvis der ikke er de ude til en ildbrand, så kan det jo af god grund ikke lade sig gøre. Og så har vi et orkester med to mand fra Nykøbing Falster, der spiller fredag aften. Ganske almindelig populær 60'er musik, som vi er vant til at have om fredagen. Og så håber vi jo også bare på godt vejr, sådan en 20-22 grader. Det må heller ikke være for varmt. Så sælger man vel lidt flere øl, hvis det er varmere. Apropos ølsalg, I tjener jo nogle penge på det her Lionsmarked. Hvad bruger I penge til? Det må vi sandeligt og håbe, vi gør. Vi deler jo ud til almindelige. Jeg kan jo sige det på den måde, at vi bruger nok 70% i Sorø Kommune af de penge, vi tjener til Lionsmarkedet. Og det gør vi jo blandt andet ved et samarbejde med Sorø Kommune, hvor man har nogle mennesker, der trænger til noget til højtiderne, jul især, og hvor vi donerer nogle penge. Vi har intet at gøre med, hvem der over disse julekurve, men der har man nogle kompetente personer på kommunen, som sørger for, hvad der skal være i koden, så vi har en opgave, det er betale. Og det samarbejde har fungeret fantastisk de sidste par år. Derudover så har vi støttet Team Rynkeby til Børnecancerfonden. Vi mener, det er en ting, der er rigtig godt. Vi har støttet astma-ramte børn på Holbæk sygehus, der er så ramt, at de skal syde på 3 uger, 1 gang om året, for at få lidt frisk luft. Nu har vi støttet de unge mennesker, så støtter vi også de gamle. Vi startede jo for 30 år siden telefonkæde, og der sker jo, der er nogen, der falder fra, men i øjeblikket, der får vi altså mange nye kunder. Det er sådan en vis tryghed med alt det, der sker i hverdagen, så det glæder os da. Samtidig honorerer vi et ungt menneske 1 gang om året ved at sende dem til udlandet i en camp, det vil sige en stor lejr, sammen med 1 eller 2 andre unge mennesker fra samtlige lande i hele verden, hvor de så mødes i 3 uger. De er 2 uger hos en værtsfamilie, og så er de så i en uge i sådan en fælles lejr. Og prisen fra de unge mennesker til os for at komme afsted, det er, at de bagefter kommer ned i klubben og fortæller os, hvordan det er gået. Og det er jo dejligt at høre, når nogen har været afsted for 8-10 år siden, at de stadigvæk er på Facebook og hvor det ellers sidder i dag, og ses en gang imellem os med disse unge mennesker i Italien, eller i Finland, eller i Japan, eller sådan. Så det er sådan i store træk. Altså, der er selvfølgelig en masse andet, vi bruger penge på, men jeg tager godt sige, 70% af det, vi tjener i byen, det går også til kommunen. Og så skal vi huske, vi har jo ikke noget, der hedder administration. Hver en krone til Lions, det er også en krone ud af posen igen. Vi håber på godt vejr, Ebbe, og et stort fremmøde til Lionsmarkedet. Tak. Det håber vi alle sammen. Ja.